Velkommen til Bloom Talks, som har premiere i dag. Den her første gang har jeg glædet mig vanvittigt meget til, og i dag har jeg fået lov til at indvie udsendelsen med et besøg hos Christina Bækgaard i Risskov ved Aarhus. Christina er spirituel underviser og mentor. På den måde afholder hun forløb og kurser, hvor hun lærer mennesker at øge sin bevidsthed og folde sit fulde potentiale ud, så man på den måde bliver den bedste udgave af sig selv, både privat og karrieremæssigt. Christina har det med at dukke op i menneskers liv, når de savner og ønsker en dybere mening med livet og en mere nærværende tilværelse. Og i dag er hun altså dukket op i mit liv her på den første premieredag for Bloom Talks, og hun har sagt ja til en helt personlig og ærlig fortælling om hendes rejse herhen. Velkommen, Christina. Tak skal du have, Camille. Og tak, fordi du har inviteret mig indenfor her i dit private hjem. Det var en stor glæde, at du vil komme, og det var en stor glæde, at du har valgt at interviewe mig og tage mig på dit program. Det er meget taknemmelig for. Ja, i lige måde. Men prøv at høre, Christina, du er 56 år. Det er jeg. Og har prøvet lidt af hvert, det meste faktisk. Ja, det må man sige. Ja. Altså i forhold til menneskelige oplevelser har jeg prøvet lidt af hvert. Ja. Men for at forstå, hvor du er i dag, kan du så ikke prøve at tage os med helt tilbage til din barndom, hvor du voksede op, og hvordan det var at være Christina som barn? Jo, det vil jeg da gerne. Altså, jeg er født og opvokset i Gamle Skagen. Det at vokse op i Gamle Skagen, det er jo helt magisk, fordi der har man jo naturen lige omkring sig hele tiden. Og det er jo først her i mit ældre liv, jeg virkelig har fundet ud af, hvor privilegeret jeg har været af at vokse op i den natur. Fordi natur er virkelig magisk. Men jeg er vokset op i et hjem, vi var meget velhavende, og min far var den store direktør i byen, og alle så op til ham. Og min mor var den smukke, smukke dame fra Sjælland, fra Charlottenlund. Så de var sådan en pæn par, og så var vi tre piger. Og der var overflod og økonomi og det store hus. Men inde bag husets vægge var der meget utryghed, fordi de begge to var alkoholiske. Så lille Christina, når hun kom hjem fra skole, så var det jo altid sådan lidt utrygt, hvad der var inde bag ved hoveddøren. Så når jeg sådan kom ind og kom hjem fra skole, så var det sådan virkelig med liste til, fordi hvad mødte jeg, når jeg kom ind i mit hjem? Ikke fordi, at der kunne min mor godt have drukket sig stangstiv og faldet ned ad trappen og kastet op. Og, jamen, altså, det var ikke noget kønssyn, og det var slet ikke et syn, en lille pige skulle møde. Eller hvis de havde været oppe at skændes eller andet, fordi alkoholen gjorde dem aggressive. Ja. Så det var et meget utrygt hjem at vokse op i. Så jeg dannede mig hurtigt de her overbevisninger, som blev min grundenergi, at det var utrygt at være mig. Mm. Og dem, der elskede mig, dem kunne jeg ikke regne med. Nej. Så den der omsorgssvigt var der, fordi at det var sådan lidt en skøjtebane, når man kom indenfor. Ja. Inden for døren. Udefra så det mega godt ud. Ja. Altså udefra var det rigtig lækkert. Ja. Men indenfor var det utrygt. Ja. Fordi at alkoholen ligesom havde taget over. Ja. Og de levede lidt som hund og kat. Og så var de også maniodepressive begge to, så humøret kunne være højt og lavt. Og selvfølgelig selvmedicinerede de sig selv ved at drikke. Ja. Så var ikke noget, man snakkede om dengang. Nej. Altså, nej. Det var jo bare. Ja. Så jeg har virkelig fået utrygheden ind fra barns ben. Mm. Og den utryghed gjorde jo så også, at jeg blev enormt selvstændig ret hurtigt. Fordi at jeg vidste jo godt, at de kom ikke og tog mig i hånden og fulgte mig i skole, eller puttede mig i bad eller andet. Ja. Fordi de jo simpelthen ikke... Min far var god til at drive sit firma, og min mor var hjemmegående, men det var sgu svært. Altså, det var ikke den der alt omfavnende, vi passer på dig. Mm-hmm. Nej, jeg skulle passe på mig selv. Ja. Så jeg siger altid, at jeg har opdraget mig selv. Det er sådan mit motto. Ja. Fordi at jeg havde ikke nogen sunde relationer at modellere. Nej.
Altså min mor var heldigvis et meget, meget kærligt menneske og havde et kæmpestort hjerte, men hun var også samtidig super sensitiv, og verden var alt for grov for hende. Mm. Men hun lærte mig virkelig at være ufordømmende og kærlig, fordi det var hun. Så den har du fået med? Den har jeg fået med fra hende. Min far kender jeg ikke sådan, altså ham har jeg aldrig sådan siddet og holdt i hånden og snakket med. Jeg kender ham egentlig ikke rigtigt. Men han var en forretningsmand, og det eneste, jeg sådan virkelig kan huske, han altid sagde til mig, det var, at piger kunne ikke drive forretning, og hvor var det dog træls, at han havde fået tre piger, så han er en kronarving. Nej. Jamen det er sådan noget, det virkelig sidder i mig, og det er jo også gjort, hvis kraften viser dig, ikke? Jo, det kan det, altså det er også det der selvstændighedsgen, jeg har. Ja. Og han havde også en, han yndede også at sige, at du er ikke min. Altså han virkelig afviste mig på alle planer, at han havde en eller anden fornemmelse af, at min mor havde været utro, hvilket hun ikke havde. Men han sagde altid, du er ikke min. Så en meget tidlig alder var jeg ligesom bare skudt væk. Ja. I et kæmpe svigt. Ja, kæmpe svigt. Ja. Og hele den grobund, jeg er vokset op i, som hedder utryghed, svigt, omsorgssvigt, klar dig selv, du skal kunne det selv, du kommer ikke med at hjælpe mig. Det var ligesom kreeret en kæmpe ansvarsfølelse, overansvar og den her følgesvend af ensomhed, som altid har været med mig. Ja. Ikke? Det har ligesom været mine mønstre, som har fulgt mig. Hvordan kom det til udtryk, for eksempel i skolen, eller da du var barn? Hvad var du for et barn? Altså, jeg er med på, at du skulle dække over det der derhjemme, men hvordan kom det til udtryk, når du var nede i skolen? Kom du over, eller var du stille? Nej, jeg var egentlig meget stille, og jeg elskede at gå i skole. Jeg var ikke sådan en... Du var ikke lederen, eller? Nej, jeg var ikke sådan de høje karakterer. Men jeg gik meget op i fællesskaber, og jeg gik meget op i at have veninder. Ja. Så jeg havde altid mine veninder og min crowds. Altså, vi hang ud sammen som venner. Ja. Så jeg havde altid nogen, jeg sådan var sammen med. Ja, men var det i dit hjem, det foregik? Nej. Eller du dækkede over det? Ja, det foregik ikke ret tit i mit hjem. Nu blev mine forældre skilt, da jeg var 13. Men ellers så tog jeg meget ud til de andre, ikke? Ja. Især i de ældre år. I de unge år, der kunne jeg ikke sådan sove ude, fordi jeg skulle holde øje med, hvad der foregik derhjemme. Ja. Ikke? Jo. Fordi at min far, han kunne også lammetæve min mor, når det gik højt, ikke? Ja. Og så sidder hun der med sæbeøjne så skulle man jo passe på hende og låse hende inden og sådan noget, ikke? Så det har virkelig skabt den der, at det ikke var det fedeste at have nogen med hjemme. Ja. Men når jeg så havde, så var min mor jo super sød og hjælp og sådan noget, men det var altid lidt med bæverne hjerte, ikke? Ja, det forstår jeg. Altså, hvad var der lige? Ja, og når min far trådte ind ad døren, så var det sådan lidt, så ham var man bange for. Ham var man bange for, ja. Han var meget autoritær. Det var den generation også. Altså, den generation var bare sådan, ikke? Jo. Så der skulle sådan helst være stille, børn skal ikke ses og høres. Det var ligesom, så der krøb vi sådan ind, ikke? Jo. Så, men min far har jo lært mig alt det der med at være selvstændig. Min far har lært mig alt det omkring at drive og ture drive noget fra helt start til og det blev et stort firma, fordi han havde et stort eksportfirma med sild. Så det har jeg jo på en eller anden måde modelleret. Ja. Ikke? Jo. Men tiden var bare en anden også. Ja. Ikke? Jo. Du siger, at de bliver skilt. Hvad sker der så? Jamen, min mor forlader... Vi boede jo i det her kæmpe hus, et af de største hus i Gammelskagen, ikke? Ja. Og pludselig en dag, så har hun fået fat i en lejlighed og vil flytte, og min far ved ingenting, han er på forretningsrejse, og så rytter hun simpelthen bulen. Når han kommer hjem, så er hun flyttet. Og tager jer med? Ja, hun tager kun mig med. Okay. Jeg er den eneste, der kommer med. Jeg er sådan faktisk den, der er mest knyttet til min mor, for jeg passer sindssygt meget på hende. Altså, jeg er jo det, man kalder medafhængig. Jeg skal jo sørge for, at den, der er alkoholiseret eller afhængig, skal overleve. Ja. Og det var den rolle, jeg tog som medafhængig. Ja. Og de to andre, de er lidt større. Jeg var 13, og de bliver hos min far, for han bor i det her kæmpe, kæmpe hus. Ja. Og, så der er jo også noget med, der, at man simpelthen bliver splittet ad som familie. Så bliver du splittet ad, men det var samtidig også en ro. Men så havde jeg jo det fulde ansvar for min mor. Ja. Og så ikke din far og din søsken, eller hvordan? Jo, jeg kom i vores hjem, men der var en dag, hvor jeg var kommet. Jeg kom jo frit. Der var ikke sådan nogle regler og sådan noget, fordi jeg ville jo gerne være sammen med mine søskende. Og så havde jeg spist noget kage, som var i køleskabet.
Og så nogle dage efter, så ringede min far til mig, at jeg skulle komme, og der havde han fundet en ny kone, eller kæreste. Og så skældte han mig ud over, at jeg havde taget kagen, og så sagde han til mig, jeg husker det tydeligt, jeg vil gerne have, at du adviserer, når du kommer og besøger os. No. Og det var jo endnu en afvisning af format, så der tog jeg bare sådan en beslutning. Jamen, jeg kommer aldrig og besøger dig mere. Nej. Så der holdt jeg op med at komme der. Og okay. Det var jo ligesom hans kone der, eller hans nye kæreste, der havde sagt det her, og blevet tosset over, at jeg spiste kagen. Ja, jo. Må du styre din barn, agtigt. Så der holdt jeg med at komme der. Og okay. Der disconnectede jeg fra ham fuldstændig. Ja. Fordi det var simpelthen det største verbale svigt. Ja, altså, det forstår jeg. Der var ikke mere. Nej. Altså, det var ligesom, okay. Ja. Så jeg blev sindssygt ked af det, og blev svigtet endnu en gang. Mm-hmm. Men jeg holdt bare op med at komme der. Ja. Så jeg lærte aldrig min far at kende, fordi han valgte jo så at begå selvmord, da jeg var 16. Okay. Og valgte simpelthen at skyde sig selv i hans hus og dø der. Ja, der kunne han ikke mere. Boede de store piger hjemme dengang stadigvæk? min mellemste søster boede rejse, og min ældste søster, hun boede i Skagen og arbejdede for ham. Ja. Og var chauffør for ham, fordi han selvfølgelig mistede sit kørekort. Ja. Så det, at han valgte, og hun var skrevet også, hans nye kone, han valgte egentlig at blive ædru og komme på Antabus og sådan noget, men opgaven i at blive ædru var for stor. Ikke det at holde op med at drikke, men alt det, du skulle forholde dig til. Ja, altså følelser og fornemmelser og historie og hele hans historie. Ikke? Ja. Så han kunne ikke... Nå. Hvad gik der igennem dig, da han tog livet af sig selv? Eller var du så... Jamen, skal man sige, var du så kottet i det? Ja, altså jeg havde ikke noget dagligdag med ham. Nej. Og jeg anede ikke, hvem han var. Mm-hmm. Og da han begik selvmord, det var i juni, og jeg skulle til USA i en måned efter et år på high school. Ja. Så og dengang var der ikke nogen, der ligesom passede på en, hvis der var nogen, der døde eller andet. Nej. Men jeg tror, min redning det var, at jeg flyttede til USA. Og så lige pludselig var der rigeligt at holde øje med, og rigeligt at skulle forholde sig til, og nye mennesker. Ja. Så jeg tog derover, og boede hos en familie, der var super sød. Desværre var faren alkoholiker. Ja. Så det var ligesom det forfulgte bare, det der alkohol. Ja. Hvordan havde du det med at forlade din mor? Når du nu har taget det store ansvar for hende, var det så nemt at forlade hende? Jamen, jeg var nødt til at forlade hende, fordi at jeg kunne ikke holde ud at være i det. Nej. Fordi jeg skulle passe på hende, og hun drak jo bare mere og mere. Ja. Så det var en ren befrielse at forlade hende. Ja, altså, men det var også en nem beslutning. Som jeg husker det, så var det nemt. Og jeg havde jo selv arrangeret alt det her med USA. Ja. Og jeg selv sparede sammen til det. Ja. Jeg arbejdede nede på min fars sildefabrik og gældede sild den hele sommer. Der kan man jo virkelig nå at tjene mange penge. Så jeg havde selv organiseret det. Ikke? Så du var klar? Jeg var klar. Ja. Altså, jeg var meget selvstændig. Ja. Og jeg vidste, at jeg skulle ud af den by. Altså, jeg vidste, at jeg skulle væk fra Skagen. Ja. Fordi Skagen, super lækker, super fantastisk, men der er også the dark side of Skagen. Og det er hele vinterhalvåret og blæsten. Ja. Og, altså, det er jo en by med mange alkoholikere. Ja. Det var det dengang. Ikke? Altså, så jeg vidste bare, at jeg skulle væk. Jeg vidste, byen var for lille for mig. Ja. Så det var en befrielse. Det var en... Ja... Jeg kunne egentlig bare blive fri i det. Ja. Og så tager du derover og går på high school, og hvad sker der så, når du kommer hjem? Jamen, så kommer jeg hjem, og jeg glæder mig helt vildt, og så kommer min søster og min mor og henter mig i lufthavnen, og min mor er stangstiv. Og jeg bliver så ked af det, så skuffet. Ja. Har det sådan, hvad kommer jeg hjem for? Ja. Så er jeg selvfølgelig hjemme lige der i sommeren, og der i mellemtiden, der har vi jo arvet vores barndomshjem, den her store villa. Mm-hmm. Fra jeres far. Fra vores far. Ja. Ikke? Så der flytter jeg jo hen med min søster og er. Og jeg kan bare mærke, at jeg skal væk igen. Altså jeg var slet ikke klar til at settle in. Mm. Så jeg tager til London med en veninde og er stuepige. Okay. Fordi jeg kan slet ikke holde min mor ingen ud. Ingen planer, bare væk derfra. Stuepige. Have et år, hvor vi bare hygger os og har det fedt. Altså lever sådan lidt uforpligt. Ja, ingen krav. Ingen krav. Nej. Og så vidste jeg, at når jeg kom hjem, så skulle jeg ikke til Skagen. Nej. Jeg skulle flytte helt.
Ja. Ikke? Fordi det der, det skulle jeg ikke prøve igen der. Nej. Så jeg slipper min mor, og jeg har det egentlig fint med det. Altså, det er en lettelse. Slipper uden at ringe? Altså, som I rigtig slipper? Nej, altså, når jeg så kommer tilbage fra England, så flytter jeg til Aarhus. Ja, så der lukker du den bog? Der lukker jeg den. Ja. Altså, så må hun ligesom passe sig selv. Ja. Og det der år i USA og det der år i England, der har man jo ikke kontakt på den måde. For der nej, noget, sådan ikke den gang. Ikke den gang. Altså, det var airmail. Yes. Så... ja. Så det var sådan, det var mit frirum til ligesom at kunne ånde, uden at skulle have det der kæmpe ansvar. Ja. Og der samler du simpelthen nogle kræfter jeg til dig. Jeg samler nogle kræfter, selvom det er hårdt, altså det er mega hårdt, ikke? Men masser af fede ting og masser af gode ting og masser af oplevelser. Ja. Og mærker, at der er en anden verden også. Ja. Ikke? Men du får egentlig ikke rigtig traumerne behandlet. Overhovedet ikke. Men du fylder flere op fede oplevelser på. Præcis. Og holder det nede med dem. Præcis. Ja. Absolut. Ja. Så kommer jeg hjem og flytter til Aarhus, og Aarhus, det er jo en fantastisk by. Altså, ja. Der lander jeg virkelig i en by, hvor jeg tænker, her skal jeg være længe. Ja. Og så begynder min selvudviklingsrejse sådan set der, eller det gjorde det allerede i en meget tidlig alder, da jeg var 13 år, for lige at swap tilbage til den. Fordi dengang jeg var ung, der led jeg meget af migræne. Frygtelig meget af migræne. Altså, jeg fik nogle færdige anfald. Og det eneste, der hjalp på min migræne, det var, at lægen kom, gav mig et stik i rumpetten, så jeg kunne sove i 24 timer, før jeg kastede op. Altså, og alt var psykedelisk. Og nu ved jeg jo, at det var, fordi jeg skulle styre alt. Jeg skulle styre alt i hovedet, og det kan ikke lade sig gøre. Så jeg skulle styre min mor og far, jeg skulle styre det hele. Så derfor så kogte hovedet over. Ja. Men min mor var meget sådan, altså hun var sådan lebensfrau og meget modig også. Hun har så hørt om en klog mand i Frederikshavn, som hun kørte mig ned til. Og det er faktisk, mens jeg har et anfald, så jeg sidder og kaster op i bilen hele vejen ned. Og så kommer jeg ind til den her mand, og jeg sætter mig i stolen, og han har simpelthen sådan nogle hænder her, som jeg husker dem. Altså virkelig sådan nogle kæmpe hænder. Så lægger han sine hænder på mit hoved, og så stryger han mig, og så siger han bare, jamen bitte pige, alle de tanker, du har. Og så sad han bare en halv time og healede mig, og trak ligesom alle mine tanker ud og fik ro i hovedet på mig. Og det gik en halv time, det kostede 30 kroner, og da jeg ligesom kom ud og var færdig hos ham, så sagde jeg til min mor, jeg vil gerne have en cocktail og en hotdog, og hun kiggede jo bare på mig, what? Ja, hvordan kan du have lyst? Hvordan kan du have lyst til det? Ja. Og så fik jeg så 10 behandlinger hos ham dengang, og så har jeg aldrig haft migræne siden. Men nej. Der blev der sådan sået et frø, som hedder, at jeg kan have det rigtig skidt, jeg kan have det rigtig dårligt, ja. Men kommer du i rigtige hænder, og kommer du rigtig sted hen, så kan du faktisk ændre det energetisk. Ja. For jeg vidste jo ikke, hvad der foregik. Jeg var 13 år, nej. Men der har virkelig, det har virkelig sat sig. Ja. Så da jeg så flytter til Aarhus, så begynder min selvudviklingsrejse. Altså, jeg har altid interesseret mig for mennesket. Da jeg var helt ung, ville jeg gerne være arkeolog, fordi alt med mennesket, synes jeg, var spændende. Ja. Så der begynder jeg at læse astrologi. Så det er mega spændende med astrologi og lægger horoskop og virkelig interesserer mig for det. Og så stopper den rejse, og så begynder jeg at læse psykologi og tage en masse selvudviklingskurser. Og samtidig med, at jeg så begynder min karriere som akademiøkonom og har en masse venner nede i Aarhus. Altså mine venner er min familie. Ja. Det er det, der altid har båret mig, de der familierelationer. Ja. Og så begynder jeg at læse NLP. Fordi jeg faktisk møder en, jeg kommer i NLP-terapi hos en, som virkelig får healet mit tab af min far. Ja. Altså, at han dør. Ja. Og jeg fik healet sindssygt mange af mine traumer via NLP'en. Ja. Og det var dengang NLP'en kom til landet. Altså, way back. Ja. Var det i 91 eller 92 eller sådan noget andet. Så det var sådan den første terapiform, som virkelig rykkede for mig. Ja. Det var NLP'en. Ja. Og så tænkte jeg, det sker der også, det der. Nå ja, selvfølgelig. Og så var jeg et sted, hvor jeg var marketingchef, og de ville gerne give mig en lederuddannelse, og så var jeg så heldig, at jeg fik dem overtaget til, at jeg kunne læse en NLP-master. Ja. Og så åbnede hele det der selvudviklingsunivers sig. Yes, og så var der nok. Og så var der simpelthen så meget at tage fat i. Ja. Og når man først træder ind i det, og du er designet til at træde ind i det, ja. Altså fordi
det er ligesom det, jeg er designet til, så bliver dørene jo bare ved med at åbne sig. Ja, ja, præcis. Meget, meget smukt og fint. Ja. Så der optog mig virkelig det her med, at jeg kunne rykke mig. Ja. At du kan være i noget, og så kan du faktisk komme ud af det. Ja. Men det er dig, der skal finde den, der kan hjælpe dig. Altså, du skal ville det. Ja. Du skal turde slippe. Ikke? Ja. Og den største forandring og turnaround, jeg fik i mit liv dengang, det var at forstå, at jeg ikke var min historie. Jeg var ikke min far og mors historie. Jeg var ikke historien af, at jeg er sådan en, der bliver svigtet og alt det her. Nej. Jeg havde en historie, ja. Og jeg kunne faktisk redesigne mig. Og hvor gammel er du der, da den går op for dig? Jamen, der er jeg nok omkring de der 25-26 år, ja. Tror jeg. Og der slipper du virkelig den der. Jeg synes, det har været svært at slippe. Altså, jeg skal så lige sige, at jeg kommer jo ind i en krise, hvor min mor begår selvmord også. Nej. Ikke? Ja. Altså hun vælger så, der er omkring de der 26-27, der vælger hun at simpelthen at hoppe i havnen i Skagen i en mega brandert. Okay. Så det er sådan lidt, hvad er sandsynligheden for, at begge ens forældre begår selvmord? Altså den er med lille, ikke? Jo. Så det var lidt som om, at man var med i sådan en anden dårlig film. Mm-hmm. Ikke? Og det er jo klart, der ryger hele ens historie, hele ens, det hele kommer der kom op, det op igen. Ja. Samtidig med, at det var en mega lettelse, at hun gjorde det. Ja. Og det for at være ærlig, fordi det var en lettelse, fordi hun var... Hvad havde du med hende at gøre der i det? Jamen, jeg kom jo, når hun skulle samles op. Jeg skulle høre på hende, når hun var ked af det og alt det her. Ja. Så det var jo krævende. Ikke? Det var jo krævende. Ja. Men, så både en lettelse, men også selvfølgelig... En kæmpe sorg. En kæmpe reminder om alt det, der så kommer op igen. Det er det. Ja. Og det ensomheden. Går jeg ud fra, at nu er de altså væk. Lige pludselig at være den ældste generation. Ja, nu er det mig, der er der. Det var også, altså vi var tre piger, det var bare os, der var den. Ja. Alle var døde. Ja. Ikke? Så det var sådan en meget tidlig alder at være den ældste generation. Ja. Men jeg er ved 26-27, så var jeg bare den ældste generation. Det er sådan lidt, wow. Ja. Ikke? Så det var jo, det passede jo egentlig fint med mit eget mindset, at jeg klarer den selv, og jeg er ensom, og... Jeg har det bare sådan, nej, endnu en, der døde på min vagt, altså for fanden, ikke? Ja. Men du ved da ikke af det. Den er nedere. Det er en kæmpe sorg, at min mor dør, og jeg kan stadigvæk huske det i min krop, selvom jeg arbejder meget med det, fordi at det er bare en voldsom sorg at få at vide og blive ringet op af politiet på den måde. Så det satte sig mere i min krop, end da min far døde. Fordi jeg var mere forbundet med min mor i kærlighedens navn. Ja. Men det gjorde jo bare, at jeg skulle kigge endnu dybere i mig selv og heal endnu mere op. Ja. Ikke? Og få fat i de dybeste ting på bedste vis. Og så uddannede jeg mig. Jeg tog alle uddannelser inden for det alternative. Altså. Ja. Og det er jo det, man gør. Man begynder jo at fremme efter de værktøjer. Hvor er min healing? Ja. Hvor er min healing? Ja. Ikke? Det hjalp ikke. Nej, det hjalp ikke. Nej. Og det hjalp lidt, og kan jeg heales her? Ikke? Og jeg havde jo hele tiden ubevidst den her med, at den her healer, jeg havde mødt som 13-årig, ikke? Som, altså, at det er der et eller andet sted. Ja, den er derude. Så du led med lys og lygte efter det, der virkede for dig. Drak krystalvand, homeopati, massage, trommedans, altså you name it, I've done it. Ja, du har været... metamedicin, TFT, hele vejen. Ja. Og så jeg uddannet mig til psykoterapeut af to omgange, faktisk. Ja. Så. Du har fortalt mig, at så stifter du familie, møder din første mand. Jeg møder og får... min børns far, min første mand. Jeg kan ikke vide, hvor gammel jeg er der. Jeg er nok omkring de der 29, tror jeg, det er. Og vi mødes op i Skagen, og han er meget vedholden, og jeg var slet ikke klar. Jeg havde egentlig besluttet mig for, at jeg vil sige mit job op. Jeg var marketingchef i en meget maskulin virksomhed, der hed Nordisk Vavind. Vi solgte rør til gas og vand og dræn og sådan noget. Jeg var den eneste kvindelige chef ud af 800 medarbejdere, så det var sådan en maskulin verden. Og jeg havde egentlig besluttet mig for at sige mit job op og flytte til København, fordi nu skulle jeg lige clean the shade. Altså nu skulle det ske noget nyt. Ja. Men så møder jeg ham, og han kom lige fra København, og han skulle i hvert fald ikke til København. Han ville til Aarhus. Og så endte det med, at vi flyttede til Aarhus. Okay. Han arbejdede i Skagen nogle år, og så var han vedholdt ved mig. Jeg var ikke sådan en lige, der havde lyst til at stabilisere mig. Altså, jeg var bare ude og kysse på en masse, og det var pisse sjovt.
Yeah. Men han blev ved med at stå der. Yeah. Og så fandt vi sammen. Og han var sådan meget iværksættertype, det var jeg jo også. Så vi begyndte at lave forskellige businesses sammen. Ja. Yeah. Hvordan business? Jamen, den der, altså mit grundmønster, og det jeg sådan ligesom har rendet af via min historie, som vi har snakket om, det er det her med, at jeg får ikke at mærke den der ensomhed, og får ikke at gå i stampe og frygten for, at nogen skulle dø, eller jeg selv skulle dø, så blev jeg jo en gørekvinde. Jeg blev en handlingskvinde. Ja. Så for at give mig, jeg manglede trygheden. Trygheden, den havde jeg ikke. Jeg vidste ikke en kodning. En strategi for tryghed, det var en by i Rusland. Ja. Så tryghed for mig var egentlig at gøre noget. Mm. Og sådan... Ja. Så jeg havde den der gøre-energi, fordi så skulle jeg da ikke mærke mig selv. For jeg anede ikke, hvem jeg selv var, dybest set. Fordi at jeg havde disconnected fra mig selv, fordi jeg skulle tage mig af alle dem her omkring mig, som skøjtede rundt. Så jeg blev en gøre-kvinde. Og fandt ro ved at gøre, indtil jeg overgjorde. Ikke det er klassikeren. Ja. Så vi byggede det ene firma op efter det andet. Det var specialbutikker, fisk og vildt. Og det var egentlig ikke... Det var det at bygge op, jeg synes, det var sjovt. Ja, det var ikke drivende. Og drifte, det gad jeg ikke. Nej. Dybest set ikke. Nej. Så vi åbnede det ene efter det andet og tredje. Og det gik mega hurtigt, og jeg blev mere og mere disconnected fra mig selv. Og fik også børn. Og, altså, jeg fatter ikke, hvordan jeg overlevede, dybest set. Nej. Fordi der var bare drøn på, altså bare drøn på. Og jeg fandt jo selvfølgelig en mand, som jeg opdragede til at svigte mig. Jeg fandt en mand, som jeg opdragede til, at jeg tager ansvaret for alt det her herhjemme, så kan du bare, ikke? Jo. Og han havde et dejligt stort ego, så han var frontfiguren. Og så var jeg jo vant til at tørre op. Ja. Jeg var vant til at fejle op. Det var det eneste, du havde været. Så det var det, jeg gjorde i vores businesses. Også når det økonomisk var hårdt, og sådan noget. Jeg kørte og fandt kreative idéer, og skulle hele tiden rydde op, og så skulle jeg ordne den der kontrakt. Og så lige pludselig sad jeg med alle regnskaberne, og det er sådan lidt... Jeg endte bare i at blive en brandslukker, en regnskabsdame, og altså hele min ild forsvandt, fordi jeg kom sindssygt langt væk fra mig selv i min gøren. Og fordi jeg ikke kunne sætte grænser og sige, fuck dig, jeg gider sgu da ikke det der, eller det er ikke det. Jeg vidste ikke, hvad jeg egentlig var passioneret omkring. Nej, du har jeg vidste ikke, hvad jeg var god til. Jeg var bare god til det hele. Ja. Altså, jeg var aldrig bange for at tage fat i noget. Det er sådan lidt, det der kan jeg sgu da godt for noget. Altså, hvor svært kan det lige være, ikke? Så jeg fik aldrig mig selv med i det. Nej. Og var det skidt? Det ved jeg ikke. Det var da meget godt i min verden, fordi jeg eddermame lærte noget af det. Ja. Ikke? Så jeg kom så langt væk fra min passion, jeg kom så langt væk fra min genizone, jeg kom så langt væk fra det, jeg var god til, og havde fingrene så langt ned i den suppe, som ikke var til mig, dybest set, som nogle andre var meget bedre til. Men kvæg jeg havde min historie med mig, så tog jeg bare fat, jo. Ja. Og, det er meget til. Altså, der kommer ikke nogen. Nej. Men det her har jo lært sindssygt meget af det. Ja. Men du siger så, at den går jo til, den ikke går længere. Den går jo til, den ikke går længere, fordi at jeg sled jo mig selv op fysisk. Altså min krop sagde fra. Ja. Min krop kunne ikke mere. Nej. Altså det var sådan, hver gang jeg skulle på arbejde, så sådan... Jeg kunne slet ikke, og så skulle jeg lige have en træve for hovedet og dulme med den der nakkesmerte og hovedpine. Ikke? Så det blev sådan en trævetrip. Mm. Men du ved garanteret ikke, det er det, der er galt. Nej, og jeg kan jo ikke ordet nej. Nej. Altså, jeg er jo sådan en, når jeg spørger mine børn, hvad er mors største udfordring, det er, at du aldrig stopper. Ja. Altså, jeg havde kendt ikke den der stopknap. Nej. Fordi jeg altid skulle tage det der skide overansvar. Ja. Så det var hele min mønst, altså det var mig, der skabte alt det her. Ja, ja. Det var ikke, fordi omverdenen demandede det, men jeg skabte bare min virkelighed ud fra hele min grundhistorie, ud fra den, jeg var. Mm-hmm. Og jeg kendte ikke andet. Nej. Så det gjorde jo, at jeg lige pludselig bare ikke kunne mere. Altså, jeg var færdig. Ja. Færdig. Jeg husker det tydeligt. Jeg stod til et kæmpe event, vi havde, min daværende mand og jeg. Og jeg stod der, og musikken var høj, og jeg havde det så dårligt, og jeg tænkte, det her er det sidste gang. Ja. Nu skal jeg ud. Altså, det kom som lyn fra en klar hjemme. Jeg skal ud. Ja. Og det måtte jeg jo så få forklaret min daværende mand. Jeg skal ud. Ja. Så det var jo virkelig at slippe et ansvar, som havde ædt mig op
Ja. Og så begyndte jeg et nyt kapitel af min selvudviklingsrejse, fordi at i stedet for at blive skilt fra ham, så blev jeg ligesom skilt i firmaet, og så skulle jeg bare have ro. En mangelvare, når jeg er vokset op med det mønster, jeg er vokset op med, det er jo alenetid, egenomsorg. Christina, hvad har du lyst til? Christina, hvad kunne du tænke dig? Ja. Altså, det var ligesom, what? Kan man spørge om det? Ja, det er altså, ingen frisk basis. Det er ligesom, egenomsorg. Jamen altså, kan jeg ikke bare lige gøre det på en time, og så den fikset, ikke? Eller er der så, en pille, jeg lige tager? Så det gav mig lige sådan en pause fra livet, og en mulighed for at connecte med mig selv igen, og finde ud af, fanden er jeg, hvad jeg har lyst til? Altså det der med at finde ud af, hvad har du lyst til? Mm. Det er faktisk svært. Man ved godt, hvad man ikke har lyst til. Aner det ikke. Altså, men hvad har jeg aner det ikke. Fordi at jeg var en people pleaser. Altså jeg sørgede jo for, at alle havde det godt, og jeg sørgede for, at det hele det kørte. Og det gjorde så, at jeg kunne ikke mærke mig selv. Nej, så du vidste ikke engang, hvad du havde lyst til? Aner det ikke, det var en option. Nej. Jamen altså helt ærligt, jeg vidste ikke, det var en option. Nej. Kan jeg vælge? Ja. Ikke? Jo. Og så fik jeg ro, og så læste jeg hele min psykoterapeutiske uddannelse op. Jeg blev færdig første gang som psykoterapeut i 95, tror jeg var. Og så kunne jeg så læse den op igen, for jeg kunne bare mærke, nu skal jeg tilbage til det, jeg brænder for. Ja. Nu. Og den dag, jeg besluttede, at jeg skulle tilbage, jeg tog en stifinder coachuddannelse, og jeg sådan snuste lidt til tingene. Og så tænkte jeg bare, jeg skal bare tilbage til psykoterapien, fordi det er det, jeg er designet til. Ja. 2 dage efter går jeg ned i Brunsgade i Aarhus, og så møder jeg min gamle underviser, for dengang jeg læste NLP. Så møder jeg hende på gaden, og så siger jeg til hende, kæft, hvor er det sjovt, jeg møder dig. Jeg har lige besluttet mig, at jeg skal tilbage til gamet, til terapien, ikke? Men jeg aner ikke, hvad der foregår derude. Jeg har ikke været i branchen i 10 år, så fedt, jeg møder dig. Jeg er klar igen, så sagde hun, det var eddermame på tide. Du er et naturtalent. Ja. Og så sagde hun, kom ned til mig, jeg har mit eget institut, og så tager vi en snak. Ja. Så det er det, jeg kalder synkronicitet. Er du tosset, man? Jeg møder hende, fordi, og så sagde hun til mig længere, at vi forlod hinanden, ej, jeg er ikke gået hernede i 6 år, jeg fandt ikke, hvorfor jeg skulle herned, men nu ved jeg, hvorfor jeg skulle møde dig. Og så kom jeg derned og kunne læse det hele op, og så startede en ny selvudviklingsrunde hos mig, hvor jeg skrællede alt det her, de gamle traumer, fordi det at komme til bunds i vores grundtraumer, når man er vokset op i sådan et barndomshjem, det er bare ikke noget, du tager i et hug. Ej, altså, det er noget, jeg ved det her, det er med mig hele mit liv i en eller anden nuance. Der er ikke noget færdigt slutresultat. Ej. Så der tog jeg et ordentligt hug af hele den her utryghedspose også, og kom virkelig endnu dybere i mig selv, og elskede at lave terapi. Altså det var ligesom, wow, nu er jeg virkelig i min zone, og stille og roligt, jeg skulle ingen ansatte have, jeg skulle ingenting, og jeg lavede meget terapi, og det var mega fedt, og jeg var assistent på alle holdene, og jeg læste det hele op, og det var bare fedt, og jeg var så heldig, at jeg blev lønnet af mit firma, som jeg havde sammen med min mand, så jeg havde også friheden til det. Ja. Så det var fedt, men det der så skete, det var, at det var godt for folk, så folk ville have mere af mig. Ja. Så ville de have kurser, så ville de have mere, og kvær jeg ikke sådan, var sådan helt designet til at tænke, men hvad vil jeg? Mm-hmm. Ja. Så fortsatte jeg, og det var skidesjovt, jeg elskede at undervise. Og lige pludselig fik jeg en partner, og lige pludselig havde jeg et firma igen, og lige pludselig havde jeg ansat, og lige pludselig havde jeg nogen, der skulle undervise, og lige pludselig, så går der altså bare 10 år. Det kan godt være, at jeg arbejder med det humanistiske og det bløde fag, men du ved også, en business, at drive en business, det er at drive en business. Yeah. Så kan den hedde. Yeah, så kan det være hvad som helst. Så kommer den igen. Ikke? Og hver jeg har det i min DNA, at jeg kan drive en business, altså så lige pludselig, så blev det sgu bare for meget. Yeah. Så sejlede du ned ad den sti igen. Så blev det bare too much. Yeah. Ikke? Selvom det har givet fede oplevelser, det er mega sjovt, det har været så rigtigt på min rejse. Yeah. Ikke? Men det er jo det, at vi hele tiden skal være ops på os selv, og virkelig committe os til at arbejde med jer selv, når man kommer fra sådan en undergrund, som jeg kommer fra. Ja, præcis. Altså, og opdage det. Det kan ikke bare slippe det. Nej. Det kan man ikke, når man er opvokset med sådan en grundlæggende usikkerhed. Mm-hmm. Ikke? Altså når jeg møder folk, der er opvokset i kernefamilier, hold nu kæft, altså det er jo helt vildt at mærke sådan en
et fundament, de kommer fra. Så ved jeg godt, de har mange andre. Vi har alle sammen issues. Der er ingen, der slipper for deres issues. Nej. Alle har dem. Og nu har jeg jo arbejdet som psykoterapeut i mange år, og haft over 15.000 mennesker igennem selvudviklingsforløb, og 5.000 klienter, en til en. Så jeg har haft alle lag. Ja. Så vi har det alle sammen. Ja, det har vi. Vi har det alle sammen. Ja. Og det håber jeg virkelig, at folk de forstår, og de lærer, at vi har det. Vi har alle sammen vores udfordringer, vi har alle sammen vores historier, og så har den forskellige nuancer. Mm. Men lederskabet ligger i at tage hånd om dine nuancer. Ja, selvfølgelig. Og virkelig turde tage fat i det, der skal tages fat i for dig. Ja. Så, Men der kan man jo sige, at din og min historie, selvom de ikke er ens, så er de bare så tydelige, fordi de var så dysfunktionelle. Ja, det er tydeligt, at vi har noget med. Ja. Men som du selv siger, man kan have noget med på mange måder. Det kan man nemlig. Som ikke kun handler om barndommen en til en. Ja. Så det er virkelig bredt, det der, det der område. Præcis. Ja. Men du tonsler dig ned af den der vej igen? Ja, og så begynder at bygge det her firma op, og så efter nogle år i det, så vil min mand skilles. Han kommer sådan out of the blue som en raket, altså virkelig raketfart. Vi har lige været 14 dage på Fortaventura, juleferie, nytår. Fint, som det nu var i vores familie. Og vi kommer hjem omkring starten af januar, tror jeg det er. Og så den 18. januar i 12, så kommer han hjem og siger, jeg vil skilles. Sådan her. Wagadum! Ikke? Og jeg tænker bare, ja, det ved du sikkert. Ikke? Altså, jeg går jo i chok. Men han pakker sine ting, flytter ind på et hotel, forlader matriklen og siger pænt, det der med børnene, det ordner vi bare lige praktisk. Og så er han væk. Væk. Gone by. Og jeg kan ikke, han vil ikke snakke, og han vil ingenting, og der er ikke noget at gøre, han er bare gone. Han skulle bare indløse den der frihedsbillet. Ikke? Så der ryger jeg igen ned i den der dybe forladthed. Altså det er det der, mit tema er at blive forladt. Mit tema er at blive svigtet. Yeah. Og kvæg, jeg har gjort alle kræfter for at holde sammen. Jeg har en høj værdi, der hedder familie. At holde sammen på familien. Ikke? Så bliver det der gulvtæppe lige rykket væk under mig. Mm-hmm. Hele eksistensen af temaet, emnet, familie. Yeah. Det er det værste, der kunne ske for mig. Ja. Men han mener det. Og der går selvfølgelig lige noget tid, inden jeg fatter det, for jeg går i dyb sorg. Heldigvis kender jeg sorgprocessen. Altså jeg var lykkelig for, at jeg kender en sorgproces rent psykologisk, fordi så vidste jeg, det var det, jeg gik igennem. Ja. Ikke? Og jeg gik ned i den dybeste eksistentielle krise. Det var som at blive sprunget i atomer indeni. Altså alt blev sprængt i stykker. Og samtidig med det, så vidste jeg, så havde jeg sådan en lille stemme, der sagde, det er fordi, du skal et bedre sted hen. Det er fordi, der er mere til dig. Og det var hele tiden den der indre stemme, der holdt mig oppe. Jeg vidste, jeg skulle igennem det her for at komme et bedre sted hen. Ja. Og jeg vidste også godt, at jeg var så loyal, så det var ikke mig, der gik. Altså, Det fandt du også noget oprejsning i. Det var ikke mig, der gik, fordi det kunne jeg ikke. Jeg var ikke en kvitter. Nej, fordi vi havde jo aftalt, at vi skulle kæmpe igennem det her. Ikke? Ja. Så det var en hård tid, og jeg lå ned, og børnene var mine healer, og børnene sørgede for, at jeg fik omsorg og kærlighed, og de var fuldt involveret. Og de kunne jo også se, at deres far var væk. Og den yngste gik i en depression, og den ældste blev sådan... altså, det var virkelig hårdt for alle, fordi at han bare forlod. Stemplede ud. Han stemplede ud og tog ikke en skid ansvar. Nej. I, at der faktisk var nogle børn. Nej. Og at man faktisk havde haft 20 år sammen, så man kunne godt gøre det lidt decent. Altså, det kunne være gjort på mange måder. Ja. Så de skulle opleve det der svigt fra deres far også, som jo var meget genkendeligt for mig. Og så, du var væltet. Og, Så vi gjorde alt for at få krykker og stylter her, og havde en dejlig veninde inde ved siden af, som kom med mad og hjælp. Men jeg var helt, altså jeg kunne gerne tude. Og jeg vidste også godt, at alt det, jeg græd, det handlede om mit svigt i hele mit liv. Ja, ja. Lige for og så var han lige den, der udløste. Og så var han, der udløste. Jeg vidste også godt, at han ikke var god for mig. Ja. Altså jeg vidste også godt, at jeg havde skabt det her selv. Ja. For jeg havde 100 gange tænkt, hvad fanden skal jeg med ham? Altså. Ja.
når børnene ikke er her. Ja. Så jeg vidste også mit medansvar i det. Men selvom jeg var så bevidst, så er det jo en proces, du skal igennem. Ja. For at åbne hjertet. Åbne hjertet. For at kunne blive endnu mere dig, blive endnu mere autentisk, blive endnu mere for real. Ja. Så det er jo også det. Det er egentlig et rigtig godt billede på det der med, at den spirituelle vej op ad stien ikke altid kommer i blød indpakning. Og det er det, man lige skal forstå, inden man bevæger sig ned ad den vej. Det gør man sjældent, synes jeg. Ja. Altså, det har den i hvert fald heller ikke gjort for mig, at der har været nogle gevaldige styr. Og det er jo det der med, at vi skal turde skralde det af, som ikke er nærende for os i vores bevidste sind, og i særdeles også i vores ubevidste sind. Ja. Det vil sige, at det både er på sjæleplan, og det er på det fysiske plan, og det er på det mentale plan. Ja. Altså, det hele hænger jo sammen. Ja. Ikke? Jo. Så, og når man er dedikeret til at arbejde med mennesker, som jeg er, står i min manual, så er det autentisk at gå noget igennem i livet. Altså, når jeg møder mennesker, som arbejder i min branche, de holder ikke ret længe, hvis de bare har læst en bog, eller taget et kursus, eller ikke? Altså, hvis jeg hopper ud af den her branche, og siger, nu gider jeg ikke den her branche mere, fordi det er krævende, energimæssigt, så vil jeg ryge lige tilbage, fordi det er det, der står i min manual. Ja. Altså, det er det, jeg er designet til, at løfte mennesker. Mm. Og hvis man prøver på at knokle imod den manual, så bliver livet sgu så hårdt. Jamen det bliver så. Altså det bliver ikke glad. Nej. Altså, nej. Så jeg ved nu, at alt hvad jeg har været igennem, ikke der er mange, der siger, kæft du har haft et hårdt liv, og du har altid knoklet. Men jeg ved, at alt har været der for vækst til mig. Ja. Og jeg har turde tage lederskabet i det, livet har budt mig. Ja. Og forvandle det til visdom. Ja. Ikke? Og så bliver det jo enormt stærkt. Så bliver det autentisk. Ja. Ikke, så bliver det autentisk. Ja. Så tør jeg være mig. Ja. Ikke? Og der er ikke noget, jeg er flov over eller pinlig. Og jeg kan huske dengang, da min mand forlod mig, jeg gik ned i den der eksistentielle krise, ikke? Og folk sagde, jamen Christina, du ved jo så meget, hvordan kunne det ske for dig? Ikke? Ja. Og jeg tænkte bare, what? Jeg er et menneske. Det er det her, det handler om. Ja. Ikke? Altså, come on. Ja. Bare fordi du er psykoterapeut, eller, så er det ikke helt sådan, at du skal igennem kriserne tværtimod. Ja. Det var sådan lidt... Du siger jo heller ikke til en tandlæge, gud, får du hul? Vel? Nej, eller til en revisor, ej, de der regner, har du ikke styr på det? Nej. Så det er det der med, at ligegyldigt hvad branche vi er i, eller den branche jeg er i, jeg er bare et menneske. Yeah. Og vi ved jo alle sammen, at livet går op og ned. Sådan er konceptet på jorden. Yeah. Og det er derfor, vi skal turde stå frem med vores historie og vise, at vi bare er et menneske, så andre kan spejle sig i det. Yeah. Og jeg har det også sådan, altså hvis jeg kan komme igennem min historie, så er der mange, der kan komme igennem det. Yeah. Ved at forstå, at man skal turde ændre sin historie. Yeah. Jo, og bruge den til guld. Yeah. Altså se værdien i hele historien. Yeah. Og jeg synes også, den proces, jeg er i, det der med at sige den højt, for der er jo egentlig ikke noget umenneskeligt i den. Der er jo ikke noget, folk ikke genkender. Men jeg synes, den mistede sit greb i mig, jo mere jeg sagde den højt og blev mødt i. Ja. Hold da op. Ja. Du er bare et menneske. Det er det. Og så slap den egentlig sit greb. Ja. Jeg ved godt, jeg har selv været igennem en masse terapi. Det er ikke noget, der bare slipper. Nej. Men det hjælper i hvert fald at sige det. Ja. Og så er det sindssygt vigtigt at bede om hjælp. Ja. At finde hjælp. Om det hedder terapi, homeopati, naturen, healing... kognitiv medicin, altså der er så mange... Der er man nødt til at afsøge, tænker jeg, for jeg har også været alle steder. Jamen det er jo det der måske udløser dig og giver dig klarhed, det er måske ikke for mig. Nej. Så det er jo også det der med, at vi selv skal være guru i vores eget liv, altså vi skal selv turde afsondre ting og vælge til og fra, og have en tillid til, at man finder det, der er det rigtige. Ikke? Og det synes jeg i hvert fald også, altså når man ligesom beslutter sig for, okay, nu stiller jeg op til at blive helt, så finder de rigtige mennesker der også, eller popper op i mit liv. Præcis, det er commitment om, at du vil tage lederskab. Jeg stiller op nu, og nu tager jeg lederskab. Ja. Og så ligesom om, så begynder dørene at åbne sig. Ja. Det er værd, da jeg sad hjemme og gemte mig og tænkte, hvorfor er der ingen, der gør noget? Præcis. Det er først, da jeg selv gjorde noget. Ja. Ja, og så synes jeg egentlig, så kom det selv. Så det der med, hvor startede du, eller hvad var det, der lige var... Den er egentlig lidt svær. Ja, fordi det er jo en langtidsrejse, og det der er ikke noget... Altså nu er jeg uddannet rigtig mange psykoterapeuter og coaches og stress coaches, og der er mange, når de starter i vores branche, så tror de, de kan vinke den af. Altså, så kan man vinke den af, og så man skal lige ændre det og det og det. Det er en illusion, fordi at livet er en stor udviklingsproces. Ja. Så det stopper aldrig. Det stopper aldrig. Din udvikling stopper, når du dør. Ja.
ikke? Og så får den videre på himlen, yes. I universet. Men det stopper aldrig. Nej. I min verden. Aldrig. Jamen, det gør det. Og det er der, mange går lidt fejl også, at de tror, at så har de lige fået den der uddannelse, så kører det. Ja. Men det er først der, det starter. Dit eget selvudviklingsarbejde. Ja. Så jeg er det, man kalder en evig selvudvikler. Ja. Og jeg er stolt af min historie. Jeg tør stå ved min historie. Der er ikke noget, som ikke må frem. Nej. Men for at spole den tilbage, ja, til, at manden er gået, og manden du ligger gået, ned igen ligger for anden gang. Og jeg er selvfølgelig selvstændig stadigvæk, og aftaler med min partner, at jeg lige får nogle måneders time out, og gør det bedste, jeg kan, og får mere i løn, så jeg kan blive i mit hus, og får alligevel styr på mig selv. Og da jeg så ligesom kommer ud og er sådan lidt... sådan en lille kylling, der kommer ud af ægget, fordi jeg har været i den der transformation af en puppe, ligesom en sommerfugl, så ved jeg bare, at jeg skal lære noget om kærlighed. Ja, så er det kærligheden. Så ved jeg, at kærlighed ved jeg sgu ikke skid om. Nej. Jeg ved en masse om selvudvikling og traumer, og sådan kærlighed. Hvad er kærlighed? Ja. Så går jeg i gang med at nørde i kærlighed, fordi jeg ved også allerede her, at jeg skal igennem nogle processer, komme ud på den anden side, og så skal jeg undervise andre i det. Ja. Altså jeg ved, jeg er den der fakkelbærer. Ja. Så meget ved jeg allerede omkring mig selv. Ja. Så jeg lærer alt om kærlighed og kærlighedsstrategier, og finder ud af, at kærlighed er ikke anderledes end businessstrategier. Og det lyder pisse usexet, men kærlighed er strategier. Ja. Ikke? Så jeg tager til USA og lærer nogle kurser sammen med min partner der. Jeg har firma med og lærer alt om kærlighed, og gør, hvad hende der underviseren siger, fordi at... Ja. Og tester det af, og det fungerer bare mega godt. Ja. Altså, jeg får virkelig ryddet op i hele den der svigtpakke, som ligger inde i mig. Og jeg får den der klarhed af over, at gud, det er jo mig, der har skabt, at pigernes far, min eksmand, har svigtet mig. Ja. Det er min energi, der har skabt ham og skubbet ham væk. Mm. Så jeg får sådan en klarhed over, at et, der er ikke noget galt med mig. To, det er ikke hans skyld. Mm-hmm. Tre, det er kæmpe udvikling. Ikke? Og så begynder jeg at virkelig skralde af og virkelig målrette mig på, at jeg vil have kærligheden ind i mit liv igen, fordi jeg er ikke en, der er god. Jeg er ikke god selv. Jeg er bedst i par. Ja. Og så stiller jeg mig selv de her spørgsmål. Hvad er jeg villig til at slippe i min historie for at kan modtage en ubetinget kærlighed? Ja. Og det er altså hardcore. Det er meget hardcore. At jeg skulle slippe så meget. Ja. Og jeg skralder bare af ved at gå i terapi og lave et dagligt træningsprogram og er virkelig in it med hardcore træning. Ja. Og jeg elsker det. Yeah. I love it. Ikke? Og sætter mig mål hver dag, og jeg gør det, jeg har lært på det her kursus. Yeah. Og så møder jeg en dejlig mand, som så er min mand i dag. Yeah. Ikke? Og vi mødes sådan... intuitivt, jeg melder mig ind i et netværk, hvor han også er, hvor han er en del af et ledelse på kunstmuseet Ars. Og jeg blev introduceret til ham, og jeg synes bare, at han er vildt lækker og dejlig energi, men jeg var ikke sådan helt klar heller. Altså, fordi jeg er meget loyal. Altså, jeg er ikke den der type, der skal ud og kysse på 10, før jeg finder Mr. Right. Nej. Men når jeg finder Mr. Right, så er det for life. Ja. Der er sådan lidt old school. Ja. Så... jeg bliver introduceret til ham, og der er en af mine venner, som jeg kender, som siger, nå, kom lige over og møde, du skal lige møde Bjarne her. Christina, Bjarne, det er en af de nye medlemmer, og dag, ikke? Og jeg er meget lækker mand, og så godt ud, og... men han fattede ikke en skid. Nej. Altså, han skulle hente sin datter ved toget, og jamen, fint nok, og så var han ude af døren, så tænkte jeg, han fattede ikke en skid. Nå, jeg skriver da bare til ham. Så jeg fandt hans mailadresse inde på, hvor han arbejdede på Ars, og så skrev jeg til ham, hej, jeg er et ny medlem, og du virkede mega frisk, og du havde en god energi, og jeg ved også, at du er blevet skilt, og det er også, at drikke en kop kaffe. Ikke? Og sådan noget har jeg ikke noget problem med, fordi når jeg gør sådan noget, så er jeg sådan villig til, at han siger ja, men også villig til at sige nej, og så no harm done. Ja. Ikke? Så det var bare sådan intuitivt, at jeg tænkte, det virker sgu meget godt. Så han... han fik den her mail, det ved jeg jo så efterfølgende, og så havde han det bare sådan, det kan jeg ikke. Altså det skader mig, ikke? Jeg er lige blevet skilt, og det er bare fedt, og det er alt for tidligt. Så han ringede til sin yngste datter, som er hans rådgiver, og sagde, far har fået en henvendelse, men jeg siger nej. Og så sagde hans datter, du skulle da få en svag. Sæt nu det din livs kærlighed. Come on, far. Ja.
Så han skrev pænt tilbage til mig, men han ville gerne, så kunne han så byde på middag. Og så gik vi ud og spiste sammen. Og det var enormt trygt at være sammen med ham. Jeg kunne være 100% mig selv, og det føltes ligesom Gud, dig kender jeg. Og vi spiste middag, men jeg havde sådan, nej, det skulle nok ikke. Ej, det var nok ikke lige. Men det var pisse hyggeligt, mega hyggeligt. Og det gjorde vi så i 7 måneder. Ja. Datet. Ja. Og jeg var med ud til alle mulige arrangementer, ja, fordi han var i erhvervslivet, så jeg var med til premiere og alt muligt. Jeg var altid hans ledsager. Og vi havde mange snakke, og mange gode snakke, og jeg fik virkelig afsondret hans værdier, og han, ja, fik afsondret mine værdier. Og de var rimelig ens. Ja. Så så var det, at en dag, 1. juni, hvor vi var til sådan et cocktailparty, et VIP-arrangement, hvor han var medarrangør, og så kom vi ind ad døren, og så sagde folk, gode Bjarne, er det din kone? Eller, nej, er I blevet en kærester? Nej, fedt, I er I kærester? Der var simpelthen så mange, der sagde, ja, det til, ja, os. Ja. Og jeg levede jo selv med den filosofi, at det er den fysiske verden, du kan se, hvad du er gang i. Ja. Ikke? Ja. Så der satte vi os ned, og Bjarne der sagde, ej, skal vi ikke være kærester nu? Skal vi ikke? Ja, er det nu? Er det nu? Ja. Ikke? Og det, der sad jeg jo rystet i bukserne. Det er sjældent, jeg er bange, men det var sådan, fordi det var, ja, det var all in. Ja, ja, det er jo det, du... Altså. Det var all in. Ja. Det var ikke sådan noget mere om et halvt år, så fortrød jeg vel. Nej, det skulle være all in. Det skulle være rigtigt. Og så overgav jeg mig til den der kærlighed. Han er det mest kærlige, hjertelige, empatiske, voksne, ordentlige menneske, ja, jeg nogensinde har mødt. Så den der inderlighed, som jeg aldrig havde mødt, den havde han. Ja. Og han kunne være virkelig dyb. Så og give dig den der tryghed. Giv mig den der tryghed, ikke? Som jeg ligesom aldrig havde prøvet før. Ja. Og så sagde vi ja, så blev vi kærester, og det var helt magisk, altså. Mm. Altså helt magisk. Så han flyttede ind ret hurtigt, fordi vi kendte jo hinanden. Ja. Og det er det, jeg opfordrer mange til. Åh, lær personerne at kende, ja, man begynder at have sex og andet, fordi så ryger du i et andet endofinlag. Ja. Ikke? Men det talte vi også om, da vi var sammen sidst, ja, at det der med, når man gennemgår sådan en selvudviklingsproces, mm, så skal det jo også på et tidspunkt testes af i virkeligheden. Det er det. Og jeg har også mødt, ja, nummer 2 mand, ja, sent i mit liv. Ja. Og jeg skal indrømme, altså der var jeg jo også blevet en anden, og nu skulle det virkelig testes, det jeg havde arbejdet det med. Det. Så jeg sprang heller ikke bare i, nej, med begge ben, nej, som jeg måske ville have gjort 20 år for inden, fordi jeg der havde været drevet af det fysiske og lidenskab, ja, og fedt og krop. Mm. Og der var noget værdi og nogle, ja, ting, der skulle stemmes af, inden, ja, jeg bare committed mig en gang mere. Ja. Fordi det skulle også være for life. Ja. Jeg shopper heller ikke rundt, nej, i det. Nej. Så det er også en fed proces at få, ja, lov at bruge, præcis, det i virkeligheden. Og præcis, der stod han bare. Og, ja, så er det nu, det gælder. Ja. Nu ryger du ikke tilbage i det gamle. Nej, for de kigger frem. De der gamle, de sidder der. Det gør de. Det gør de, og det er jo også derfor, jo mere bevidst man er omkring sine, ja, mønstre. Og ikke at give dem stemme igen, ikke? Det er det. Ja. Og så overspille dem med noget, ja, nyt. Præcis. Ja. Så hvis jeg ikke havde arbejdet med mig selv og sluppet mit svigtmønster og min ensomhed, ja, så ville jeg aldrig, som jeg aldrig, kunne modtage den kærlighed, eller Bjarne havde til mig. Aldrig. Nej, du har aldrig tiltrukket ham. Og jeg ville aldrig vide, hvad jeg skulle gøre af den. Nej. En, der valgte mig til, en, der, når jeg var ked af det, trøstede mig, en, der holdt mig i hånden, en, der ad mig, ja, over håret, en, som havde styr på det, en, som tog sig af tingene. Ja. Altså, what? Ej, det har du aldrig undet dig selv. Aldrig oplevet. Og det havde jeg ikke kunne finde ud af, hvis jeg havde gjort det med mine gamle mønstre. Så havde jeg bare, nej, fundet en type, ligesom, ja, min eksmand, ja, som jeg skulle... Altså, han vidste ikke engang, hvad netbank var. Han vidste, mm-hmm, han snakkede ikke med advokater eller revisor. Altså, jeg tog mig alt det praktiske. Ja. Altså, han havde ikke engang været lån i huset. Nej. Lige pludselig kommer der en mand, som er voksen, som tager over på alt det der. Og jeg har jo virkelig arbejdet med at imødekomme min feminine side, som har været min store udvikling. Ja. Det er jo klart, jeg har været mega maskulin. Ja. Så hele det der feminine med at give ham ansvaret, ja, ikke? Eller slippe det, ja, ikke? Og sige, og prøv at lade være med at gøre det hele selv. Ja, ja, fordi det kan jeg godt, men, ja, det gavner bare ikke. Nej. Så det der virkelig at turde være kvinde, så han kunne være mand, ja, fordi jeg er blevet bedre menneske af det. Ja. Og han er min ubetingede tryghed i at kunne læne mig tilbage, for jeg ved, at han griber mig, ja, hver eneste gang. Ja. Og vi vækster sammen. Ja. Ikke? Det er jo det. Og selvfølgelig har vi issues, det har man jo. Ja. Men dem kan vi snakke om.
Ja. Og dem kan vi løse, fordi jeg kender hans svagheder, han kender mine svagheder, og vi kan snakke om det. Ja. Men det er jo også det, de 7 måneders indløb gør noget ved. Præcis. Du får dig selv fortalt højt. Ja. Det kan han tage at føle på. Ja. Hvor jeg oplever også, at jeg selv har gemt en masse væk, og så kommer det ad over, hvor man det sådan kommer op til overfladen, så er man egentlig ikke den, man har udgivet sig for at være. Mm-hmm. Og den plade vil jeg bare heller ikke spille igen. Præcis. Så det er også det, du har gjort. Bjarne vidste, hvad han går ind til. Ja. Du har det og det med. Jeg har den og den. Ja. Plus, at jeg har fået lov til at udvikle mig i hans selskab. Jeg får lov til at udvikle mig og udvikle min spiritualitet, som er et helt emne for sig selv i min udvikling. Ja. Ikke? Hvor han ligesom har tilladt det. Ja, givet dig plads til det. Han har ikke, jo, vi har haft nogle issues med det, fordi han er kristen, og jeg er spirituel, så selvfølgelig har det givet nogle udfordringer, men accepten har vi skulle finde i det. Ja. Ikke? Og det er jo også udvikling. Af sindssygt. Ikke også at møde hinanden på hinandens ø, kan man sige. Ikke? Præcis. Og give plads til det. Men at møde ham, det har forandret alt i mit liv. Altså. Ja. Så ham bliver jeg gift med, og begynder at virkelig at stabilisere i trygheden. Mm. For første gang i hele mit liv, kan jeg begynde at slå rødder i mig selv, og finde tryghed i mig selv. Selv. Og selvfølgelig at oparbejde et nyt selvværd, fordi jeg har været mega modig altid. Men det har også været sådan en viljestyrke mod. Ja. Og vildskab mod. Jamen det er sådan lidt, det gør jeg sgu da bare. Ja. Så nu bliver det mere den feminine side, og det yndefulde, og intuitionen, og virkelig omsorgen for mig selv. Ja. Fordi han ham kan regne med. Ja. Han står der bare. Så du kan godt give slip i det? Jeg kan godt give slip. Og læne dig ind i det? Jeg læne mig ind i det, give slip, og der starter en helt ny udviklingsfase. Ja, det gør det. Sådan hedder kærlighedens navn. Ja. Egenomsorgen. Ja. Det er jo også et helt ben. Ja. Det er jo et helt område i sig selv, og det er jo ikke noget, man kan læse i nogle bøger, det er jo noget, man skal gennemleve. Ikke? Og man skal lære sit kærlighedssprog at kende, absolut, så man kan give udtryk for at sige, du spiller mig god på mit venstre ben, er du sød eller værd med at spille mig til højre hele tiden. Præcis. Og hvis ikke man tør at sige det højt, så bliver forholdet jo heller ikke godt. Nej. Fordi så går man egentlig og fortier noget, den anden slet ikke kan gætte. Absolut. Så når man kender hinandens svagheder og styrker, så er der også mulighed for at spille dem bedre. Ja. Men vi er heldigvis samme kærlighedssprog. Ja. Min mand og jeg, og det er tid sammen. Ja. Ikke? Jo. Det der med at have tid sammen og gøre ting sammen, så vi gør alt sammen. Ja. Altså, vi elsker hinanden selskab. Ja, det er dejligt. Altså, det er fantastisk. Ja. Men det kræver, at man siger det højt. Ja. Ikke? Og det kan man sige, det har du heller ikke altid været så god til. Nej, jeg har bare klaret ærteren selv. Yes. Og hvorfor kan I ikke gætte? Altså holde det inde. Ja. Jeg har jo ikke kunne finde ud af at give udtryk for mit behov. Nej, netop. Fordi jeg vidste ikke, at jeg havde et. Nej, man måtte heller ikke have behov, for de blev ikke altid imødekommet, hvis du havde det. Nej, altså det er sådan lidt håbløst. Ja, og så gemmer man dem egentlig væk over tid. Så lærer man at gemme sin egen behov. Og det kommer fra ens grundstrategier. Ja, ikke? Det gør jeg. Så det, at jeg møder ham, det gør en kæmpe forvandling. Og jeg har jo stadigvæk mit firma, og vi får mere og mere travlt. Og min daværende partner, hun flytter op, og vi er sammen hele tiden, og de stresser helt vildt. Altså, så jeg bliver virkelig stresset. Og så... Så en dag, så mærker jeg en knude i brystet, og kommer til lægen allerede dagen efter, og jeg sidder faktisk, jeg er vinterbader, så jeg sidder i sauna med min veninde, og jeg mærker lige pludselig det her bryst, og siger til hende, det er sgu da en knude, og manden er oppe i lægen, og så ryger jeg ind på sådan en akut kræftpakke, ikke? Og jeg vil lige sige, inden det her har jeg virkelig sådan besluttet mig for at drosle ned på arbejde, ikke knokle så meget. Jeg lavede sådan en full commitment med mig selv, fordi jeg kunne mærke, at jeg var stresset. Ja. Altså, det var for meget, ikke? Og det var faktisk en dag, hvor jeg skulle undervise, så var jeg i København, og skulle undervise i et kursus, og jeg var så stresset, og havde så meget at se til, at jeg lå i sengen, og jeg kunne ikke bevæge mig. Mm. Og jeg kunne ikke få min krop til at bevæge sig. Nej. Den ville ingen anden ting. Og der kunne jeg mærke, okay, der sagde kroppen bare fra. Ja. Så jeg lå og snakkede med mig selv, og virkelig sådan gik ind i mig selv, og fik klarhed over, at nu skulle jeg stoppe. Jeg skulle gøre det hurtigst muligt. Og jeg fik sådan nogle helt klare billeder over, hvad jeg skulle. Og så committede jeg mig til, at jeg ville overholde det. Ja.
Og jeg committede mig til, at nu vil jeg stoppe. Mm-hmm. Altså nu vil jeg begynde at tænke på mig selv. Mm-hmm. Og hvis jeg fik førligheden igen, det lyder så vildt og dramatisk, men jeg kunne ikke bevæge mig. Nej. Så ville jeg committe mig til det her. Ja. Vink, så kunne jeg rejse mig. Og så lavede jeg sådan en, nu skal jeg arbejde mindre plan. Ja, ja, jo. Og det gjorde jeg så, og ændrede min kost, og ændrede alt med motion og kost og alenetid, og virkelig sådan gjorde et kæmpe stykke arbejde, og healede en masse traumer, hvor jeg havde disconnected fra mig selv, og havde det mega godt. Ja. Der, hvor jeg finder den her. Altså, ja. Hvor jeg finder knuden. Jeg havde aldrig haft det bedre. Jeg var ren love. Ja. Ikke? Og jeg kommer så op på den her akut kraft, og tænker, nej, kan det ikke stoppe det her, ikke? Og det er så en vandsyste, men under vandsysten ligger den her kraftknude, ikke? Og de siger ikke noget til mig der, men siger, at jeg vil høre fra dem. Og så tjekker jeg over hos nogen i den alternative verden. Jeg har jo et kæmpe godt netværk omkring alternative behandlinger, eller naturlige behandlinger, som jeg selv kalder det. Og så fandt jeg så ud af, at der måske var en mulighed for, at jeg havde kræft. Så jeg begyndte at virkelig at sætte mig ind i homeopati, kost, juicing, meditationer, alt omkring, hvad er kræft egentlig? Mm. Altså, hvad er kræft egentlig? Ja. Ikke? Og der er en masse materiale på amerikansk, lavet med fed forskning af, mange af dem var faktisk læger, som havde forladt systemet, fordi de selv har fået kræft, eller en pårørende. Ja. Og så finder de ud af. Og så var det ikke anerkendt i det rigtige liv. Nej, og jeg har ingen holdning til, hvad folk vælger omkring kræft. Jeg har kun en holdning til, hvad jeg selv vælger. Ja. Så jeg fik virkelig meget gå på mod og meget insight og viden omkring muligheden for at helbrede sig selv. Ja. Og det stemte jo overens med mit eget mindset. Ja. Jeg tror på, at kroppen er selvhelbredende. Ja. Og vi kan rigtig meget ved at få fat i det rigtige, ja. Som er et match til mig. Mm-hmm. Ikke? Ja. Så jeg gik i gang med alt det her, og så skulle jeg på studietur med mit daværende firma, der havde det. Vi var 100 elever, som skulle ned til Rhodos, hvor vi ligesom bare flyttede firmaet derned endnu. Ikke? Hvor der uddannede vi psykoterapeuter og stress coaches og alt inden for selvudvikling. Og der fik jeg så at vide, at jeg skulle møde ind på hospitalet, når jeg kom hjem med en pårørende. Så der vidste jeg jo godt, okay, shit. Og jeg var egentlig, da jeg fik brevet, så gik jeg lige ind og konfererede med min krop, hvilket jeg har trænet rigtig meget i at snakke med min krop, fordi kroppen har virkelig svarene til dig. Ja. Okay? Og jeg kunne mærke, at jeg havde kræft. Nej, altså, vidste du godt. Jeg kunne bare mærke, der er ikke noget. Mm. Der er balance. Mm. Og jeg var high on love. Ja. Jeg havde bare det fede. Altså det var virkelig sådan, kæft mand. Kærlighed. Jeg var sådan en kærlighedsfontæne. Det var for fedt at være mig. Altså, jeg havde så meget at give, og jeg havde så meget at give til mig selv, og jeg havde min træning med yoga og meditation hver morgen. Jeg havde virkelig nogle gode vaner. Jeg fik at vide, da jeg kom hjem på hospitalet, du har kræft. Og få den der besked, det er sådan lidt, de sagde, at vi kan operere dig mandag, så sagde de, at vi kan operere dig onsdag. Det er en brystbevarende kræft. Det er en brystbevarende operation. Og så er der kemo bagefter alt det her. Jeg var stivnet. Stivnet. Ja. Og så sagde jeg, det skal jeg lige have en time out på. Jeg skal lige snakke med mig selv, om jeg vil opereres. Ja. Og så ringede jeg selvfølgelig til nogen. Ringede til en dame, som har helbredt sig selv for kræft 9 gange. Og egentlig er hun terminal i hendes journal, men hun lever i bedste velgående. Ja. Fik en god snak med hende, og så blev jeg afklaret i, at jeg ville gerne operere, så jeg fjernede knuden. Ja. For jeg havde det jo pis godt. Ja. Men ingen kemo. Ingenting. Jeg vil bare sige farvel bagefter. Men så var knuden jo ude. Ja. Ikke? Mm. Og det var helt afslappende. Ja. Og så skal hun gå ind til den der lægen igen, og så siger hun, det er det, jeg besluttede mig for. Og så skulle hun lige scanne mig. Så kunne hun ikke finde knuden. Og så siger jeg, kunne det være, at den var væk, fordi jeg har faktisk arbejdet rigtig meget med den de sidste 5. Der gik 5 uger, fra jeg fik prøven, til jeg fik besked. Hvilket er uhørt lang tid. Ja. Men det er de 5 uger, jeg virkelig arbejdede intens med mig selv i at hele den. Så siger jeg, nej, det kan slet ikke lade sig gøre, men de må finde den, når du skal opereres. Så kom jeg ind til operationen, og så skulle de jo markere, hvor den var, og ham der, han kan ikke finde den. Og så siger jeg til ham lige så pænt igen, kan den ikke være væk?
Nej, nu har han gjort det i 25 år, og kræft kan ikke forsvinde. Men vi er nødt til at afblæse det hele, for han kan ikke finde den. Og så begynder jeg at blive pisse usikker, ikke? Og ingen vil høre på mig, og de er super søde også, og sådan noget. Det er ikke det. Men så begynder der en sådan hel mølle af, at nu skal de finde det her kræft. Ja, klar. Så jeg bliver scannet i hovedrød, og jeg venter hele tiden på de her svar. Ikke? Ja, den også. Så jeg hele tiden ind og ud af, ja. Kan jeg stole på mig selv, at jeg kan det her? Fordi vi må jo ikke snakke om det her helbredelse af kræft, vel? Nej. Altså, men kan jeg stole på, at jeg kan? Eller er jeg bare bundnaiv? Ja, ja. Og så de ret. Ja. Ikke? Så jeg var hele tiden det der skisme med mig selv og omverden. Ja, ambulancekørsel. Altså hvor ja. Hele sådan... Men de var faktisk rigtig søde lærerne, fordi de kunne godt mærke, at jeg var en... Altså de kunne godt mærke, at jeg var en powerful kvinde. Og sådan, altså, here's the limit. Ja. Det er min krop. Det er ikke din krop. Nej. Så det var der også plads til. Men jeg var jo igennem alt muligt, og jeg satte mig ind i alt muligt. Og har jeg kræft, har jeg ikke kræft. Så det var virkelig sådan mega stressende. Og efter en måned i det system der... Så endelig fik jeg at vide, at jeg havde ikke kræft. Og ingen af de der lærer ville høre noget. Nej. Altså ingen. Nej. Og det er jo fair nok, sådan er det. Men så efter det vakuum af at have kysset døden, fordi selvfølgelig er man inde omkring døden. Jamen, jeg var ikke døende man. Overhovedet. Nej. Så ikke det, men begrebet er der. Ja, jo, selvfølgelig. Jo. Og også hele refleksionen af, at det her livet, nu har jeg knoklet sådan og hjulpet så mange mennesker, Jamen, så ligger jeg her. Er det virkelig dødsbilletten, ikke? Jo. Så jeg gik faktisk ned igen, endnu en gang, i en dyb eksistentiel stress. Ja, fordi at hele mit nervesystem var jo overbelastet. Ja. Igen i mit grundtema, liv og død. Ja. Igen i grundtemaet. Når du står så tæt med en sygdom, så ved du, at det er dig, der er den. Ja. Altså, folk er ligeglade, uden det skal misforstås. Selvfølgelig havde jeg mange gode mennesker omkring mig, men det er jo deres krop. Det er nej, deres det er mit. Ja. Ikke? Så der røg jeg simpelthen ned i 8 måneder, hvor jeg mærkede, at hverken kunne bevæge mig, eller gå, eller stå. Jeg havde fysisk smerte hele kroppen. Jeg havde simpelthen, min krop havde fået, gav genlyd for alle de tæsk, jeg havde givet den i alle de år. Ja. Helt fra lille. Ja. Så det var sådan en vum. Ja. Der kom min spirituelle opvågning. Altså det var... den spirituelle opvågning. De andre har også været spirituelle opvågning, men slet ikke på det her. Nej. Altså det var en puppe, jeg gik ind i, og var i den der puppe, og det var ækelt, og det var smertefuldt, og det var, jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud. Jeg troede aldrig, jeg kom ud af den der puppe. Nej. Nej. Fordi jeg lå virkelig og ikke kunne bevæge mig. Min mand passede på mig, og var der for mig, og var det sødeste væsen. Og min partner passede firmaet, selvom hun kom meget, og jeg skulle stadigvæk forholde mig til mange ting, så passede hun firmaet. Og en dag, så kunne jeg ligesom træde ud som den her sommerfugl. Yes. Med et helt andet syn på livet, et helt andet syn omkring mig selv, et helt andet syn omkring jorden, planteriget, dyreriget. Ja. Ligesom, man har fået nogle stærkere briller på, ikke også? Det var den der totalt spirituelle opvågning. Det var altså, sådan, jeg var et nyt menneske. Ja. Og der var bare nogle ting, man ikke kan vende tilbage til. Og jeg kunne ikke vende tilbage til det gamle stress og jag og hård energi og... Mm. Min partners vibe og personalet vibe, altså jeg vil simpelthen vokse fra det. Ja, og det kan lyde så voldsomt, at når man skal forklare det med almindelige ord. Ja, det lyder så voldsomt, men det var det, der var, og så prøvede jeg jo at komme tilbage, men det fungerede ikke, fordi at jeg blev, altså når du først har udviklet dig og trådt ud som en ny sommerfugl, så kan du ikke lege med laver. Nej. Altså det er bare ikke en option, og det er ikke, der er ikke noget galt med dem, overhovedet ikke. Du er bare vokset fra det, og alting har en tid, og alting er i forandring. Ja. Ikke? Jo. Så der måtte jeg forlade det her firma også, som jeg havde bygget op over de der 13 år. Ja. Med masser af fedt og masser af udfordringer. Og det var bare ligesom, det stod skrevet i min kort, at jeg skulle sætte den der store fede streg og blive mig selv og stå ved mig selv. Fordi at det var hele tiden en øvre begrænsning at have det derovre. Ja. Ikke? Jo. Og så vi var vokset fra hinanden, min partner. Ja. Og jeg var vokset fra den tunge energi. Ja. Så jeg var virkelig klar til at arbejde på sjæleplan nu. Ja. Og ikke bare det terapeutiske. Ja, og det skulle være alene, og det var kun med dig. Alene, og kun mig, og ingen forstyrrelser og ingenting. Og det er jo derfra, du driver din virksomhed i dag. Det er der, jeg driver min virksomhed i dag. Og der arbejder jeg primært med min klarsyn. Som er fra 19. Sommeren 19, ja, ikke? Juli 19. Ja, så relativt nyt at stå i det selv. At stå i det selv. Ja. Men
kæmpe frihed. En af mine høje værdier er jo frihed også. Så det er et kæmpe frihedsfølelse. Ja. Og friheden går på, at jeg kan være mig. Ja. Uden der er nogen, du skal stille op for. Jeg skal stille op for, eller en eller anden teori, jeg skal forholde mig til. Nej. Fordi det skal man jo på et psykoterapeutisk studie. Fordi teorien siger, jamen sæt nu de teorier af forældet. Ja. For jeg kunne se forældelsen i det, jeg havde undervist i det, jeg havde skabt. Ja. Jeg synes, det var oldnordisk. Jeg synes, det var gammeldags. Ja. Og der er ikke noget galt med det. Nej. Der var bare noget, der var du smartere. Du har fundet ud af noget. Ikke? Ja. Der var noget, der var smart. Ja. Ikke? Mere effektivt. Ja. Ikke? På en højere vibration. Ja. Og det kan være svært at forklare det der med. Hvorfor ved du det? Det ved jeg bare. Ja. Ikke? Og det var sådan lidt, jeg vil ikke sætte mit liv på spil mere. Nej. Fordi vi skulle tumle for meget rundt med. Ja. Jeg vil dø af at fortsætte. Ja. Altså kropsligt. Ja. Så derfor tog jeg det lederskab. Og det er jo altid en omkostning, fordi andre føler sig svigtet, når man tager sit lederskab for sig selv. Sådan er det, man siger farvel til nogen. Ja, det gør man. Så jeg sagde farvel til hele den her butik. Jeg sagde farvel til min gamle partner, som blev mega rasende. Jeg sagde farvel til alle kollegaerne, og det var ligesom... Men det var en nødvendighed. Ja. Det var sådan, det skulle være, og det kunne godt være, at det lyder lidt barsk, men der var, det var det, synes jeg. Ja. Det står skrevet i min manual, for jeg arbejder også med klærvarianter, som hjælper og støtter mig, de gode. Ja. Ja. Og det var lige efter manualen, for at jeg kunne folde mig ud ikke? Og bruge min visdom nu. Ja. Fordi det er ligesom, jeg er trådt ind i visdommens tidsalder. Ja. Og så hjælper du jo herfra det afsæt, hjælper du andre mennesker. Ja. Jeg hjælper faktisk andre mennesker at turde følge deres intuition og lytte til den og følge deres kald. Fordi når vi træder ud i vores kald, altså det vi er designet til, det vi er her for, så giver livet mening på et helt andet plan. Altså så forstår du, hvorfor du er her. Ja. Du forstår din historie, du forstår, hvorfor du har været alt det der igennem og lært omkring hver eneste udvikling, du har været i. Har du, når du tager lederskab for det, så er der jo diamanter til dig. Ja. Der er guld. Ja. Der er jo visdom. Ja. Ikke? Ja. Altså, og det er jo det, der rinder dig i din autenticitet. Det er det, der rinder dig i, at du tør stå frem og hjælpe andre. Og det er også det, der gør, at du overhovedet kan tillade dig at hjælpe andre i min verden. Ja. Det er, at du er det, og det er walk the talk, og du er autentisk. Ja, selvfølgelig. Færdig slut. Ja. Altså. Ja. Ikke? Men der har du faktisk sagt ja til, at vi laver et afsnit 2, hvor du simpelthen får lov faktuelt at, meget gerne. At gå meget dybere ind i det der med dit klarsyn. Der ligger simpelthen så mange værktøjer begravet i det, at det synes det jeg, vi skal jeg køre en runde 2. Glæder mig meget til. Ja. Hvis vi skal runde den her af, Christina, har du så, hvor er dit sted? Altså, hvor finder du, hvor lader du op henne? Hvad er dit go-to? Det er jo en vigtig, vigtig ting i mit liv, som jeg har fundet ud af, det er, at jeg har sindssygt meget brug for alenetid, for jeg er så sensitiv. Så jeg skal hele tiden passe på min energi. Jeg skal hele tiden have styr på, hvordan jeg forvalter min energi. Ja. Så jeg har mine faste ritualer hver dag, og det er meget meditation. Altså. Men det er ikke det der... Det har ikke en speciel genre, fordi vi mediterer jo intuitivt hver dag alle sammen. Ja. Så det er mere det her med at virkelig at connecte med min krop, og det kan jeg gøre via at lave nogle meditationer og via musik, og gør det gerne, inden jeg står op. Ja. Sådan så jeg virkelig at connecte med mig selv. Ja. Så har jeg jo altid nogle mål, jeg sætter mig for dagen. Det ligger sådan implicit i mig, at når jeg arbejder med nogle temaer, så arbejder jeg målrettet hen på det hver eneste dag. Ja. Så det har jeg altid. Så trækker jeg også mine egne kort. Ja. Fordi de holder mig på sporet, og så arbejder jeg med taknemmelighed. Ja. Altså taknemmelighed, det er min livsledsager. Fordi det at arbejde med taknemmelighed, det gør virkelig, at jeg kan hæve min vibration selv. Ja, taknemmelighed er den højeste vibration. Det. Og jo mere du arbejder med taknemmelighed, jo mere kan du hæve din vibration, og det kan jeg gøre instant. Så det er sådan en power tool for mig. Ja, den må du ikke sætte dig hen om. Nej, fordi den er bare, gud, der er masser, ikke? Altså, ja, og være taknemmelig for. Og være taknemmelig for. Ja. Så det er virkelig et meget, meget powerful værktøj til at hæve min vibration. Ja. Og det har jeg også lært mine børn, thank God. Altså, jeg kan se, at de bruger den her taknemmelighed rigtig meget. Ja. Så har jeg selvfølgelig forskellige... Jeg har brug for at bruge min krop. I perioder går jeg til yoga, og lige nu laver sådan noget nakketræning for at få min fysiske krop i gang. Og så er jeg ret ofte ude i min sauna. Jeg
er så heldig, at jeg har en infrarød sauna, som er mit space. Ja. Der sidder jeg ude og koger og reflekterer. Ja, for din krop har på den måde fået nogle følgeskader. Jeg skal passe fysisk på min krop hele tiden, fordi den er skrøbelig. Ja, fordi den har fået for mange tids. Ja, og jeg er fuldstændig skæv i alle leder og kanter. Så den skal jeg passe på. Ja. Så har jeg selvfølgelig hele mit kostprogram. Ja. Hvad jeg drikker og gør og sådan noget. Og det ligger bare som sådan nogle rutiner. Ja, for du er jo ikke sådan hysterisk med det. Overhovedet ikke. Altså, jeg gør det, der er godt for mig. Jeg gør det, der er nærende for mig. Ja, lige nu, hvor jeg er. Præcis. Ja. Og så gør jeg det en periode. Ja. Og så gør jeg noget andet en periode. Ja. Men jeg har ingen problemer med mad, og jeg spiser intuitivt. Jeg er sindssygt god til at regulere min krop. Altså, der har jeg en virkelig god connection. Det er ikke sådan, jeg fornemmer, at du render til kalorier, eller nej, på ingen måde. På ingen måde. Det er go with the flow. Altså, jeg spiser intuitivt, og styrer min krop intuitivt på den måde. Ja. Men spirituelle værktøjer, det er meditation, og jeg skal gerne ud og gå hver dag i naturen fordi der connecter jeg også. Ja. Ikke? Så det, jeg har de der taknemmelighed, naturen, meditation, altså det er virkelig min go-to every day. Ja, og der er du jo også alene, når du gør det. Og det har jeg. Så det er jo en kombi. Ja. Ja. Og så alt det her fysiske yoga, sådan noget, det er jo for at afbalancere mit nervesystem. Ja, ja for det tror jeg, det er lidt ødelagt for life. Det skal passes på. Ja, det skal i hvert fald passes på. Plus, jeg er meget, meget sensitiv. Mm. Jeg har levet i den maskuline verden, men det er slet ikke designet til. Jeg er super sensitiv. Altså oversensitiv. Ja. Ikke? Så jeg skal hele tiden passe på mig selv. Altså, jeg kan ikke gå i en shopping på en galleri, uden at skal passe på mig selv. Nej. Altså, fordi at ej, der skal du lige sørge for dig. Magnet for, så jeg skal bruge tid på ligesom. Lige så vel som vi smører vores hud, så smører jeg mit energifelt. Ja, for ikke at lade noget komme ind over det. Præcis. Og tage det. Ja. Fordi så, jeg kan jo mærke, når der er noget, der kommer ind over, ja. Så skal jeg rette det op igen. Ja. Så det er bare sådan, det er. Ja. Og det skal jeg også med min fysiske krop, skal jeg også med min mentale sind, skal jeg også med min sjæl. Altså det hele sådan hænger sammen. Ja, og det er jo det er at leve holistisk. Det er Hvor vi ser det hele menneske i præcis. Krop og ånd. Og, Så det er ritualer til det hele. Ja. Men jeg vil ikke kalde mig fanatisk. Jeg vil kalde mig vedholden. Ja. Jeg ved, men det er fordi, du ved, hvad der virker. Ja. Det er det. Ja. Altså, jeg kan ikke slippe mig selv. Nej. Og bare ikke gøre noget, eller spise en stor rød bøf, eller jeg bliver helt dårlig. Ja. Ikke? Og selvfølgelig kan jeg tage en kage, og noget slik og noget is, og noget, men så det er ikke sådan noget, jeg er ikke afhængig af noget på den der madkonto eller noget. Mm-hmm. Hvis vi lige skal prøve at runde den af, Christina, så er jeg så tit blevet spurgt om, hvor jeg startede og sådan nogle ting, vi havde det op at vende før. Men kan du, hvis du skal nævne nogle mestre eller noget litteratur, hvor man kan sige, det kunne godt være, eller det har måske kickstartet dig, eller det var der, du virkelig fandt nogle gode værktøjer. Ja. Kan du prøve at nævne et par forfattere eller nogle værker, man kunne tage fat i, hvis man godt ville snuse? Jeg er helt med. Altså Louise Hay, hun er jo en klassiker. Hun er ligesom den, der kickstartede det her med, at dine tanker skaber din virkelighed. Ja. Dine tanker skaber din sygdom. Ja. Så hun er sådan en rigtig easy go-to, ikke? Fordi hun er ikke teoretiker på den måde, hun er praktiker. Ja. Og alt er empiri ud fra det, hun har lavet, så Louise Hay, helbred dit liv. Ja. Det er god starter. Den skal man bare læse, synes jeg. På en eller anden måde. På en eller anden måde, ikke? Den er rigtig, rigtig god. Den har i hvert fald givet mig rigtig meget. Så er der en bog, som Michael Newton har skrevet, der hedder Livet mellem livene. Den gav mig en total øjenåbner for, hvad sjæl er. Ja. Altså en total øjenåbner. Ja. Hvad er en sjæl? Ja. Ikke? Jo. Fordi hun dømmer meget, hvad er et menneske, og hvad er en psyke, hvad er en sjæl. Ja. Så han er bare helt vild. Og det er også empirisk materiale. Altså. Er det sådan på reinkarnation og karma-måden, hvordan du imellem liv overfører ting? Ja, det er faktisk det, hvad laver du, når du ikke er en krop? Når imellem hvad laver du op på sjæleplan som energi? Ja. Hvor arbejder du hen? Hvem arbejder du med? Hvad er dit take? Hvad laver du? Inden du inkarnerer. Inden du inkarnerer. Ja. Hvad for et liv vælger du for at forhøjeste lære som sjæl? Ja. Ikke? Det er virkelig spændende. Og det gav mig bare den der, shit mand, jeg er jo en sjæl i en krop. Ja. Og ikke bare en krop. Jeg er en sjæl, der er på en mission. Ja. Så jeg har jo faktisk planlagt alt det her for at få den her visdom til min sjæl. Ja. Så jeg kan komme op igen og... Ja. Kommer vi lidt ind på det i afsnit 2, når vi taler om kontrakten, hvad det er, præcis. Vi skriver under på det med himlen, inden vi inkarnerer. Så hvis man er interesseret noget omkring sjæl, så er han virkelig
Ja. Og der er nogen i Danmark, der laver hans terapiformer, dem har jeg også prøvet, det er super, super vildt. Ja, det er altså det er 4 timer, hvor man er i back in life, ja, på sjæleplan. Ja. Så er der sådan en fyr, som hedder Joe Dispenza, han arbejder med kvantefysik, og han er helt vild. Ham er jeg fuldstændig. Altså, han har virkelig lært mig, meget skelsættende, jeg var på kursus for 28 år siden med ham i London, hvor det der vibrationen, hvad vibration er, ja, og hvordan du skaber dit liv via vibration, ja, ud i kvantefeltet, ved at se det, du gerne vil skabe. Ja. Altså, det er, altså, the secret er jo under børnehaveniveau, ja, hvor han er universitetsniveau, ja, hvis man sådan skal. Ja. Han er virkelig Joe Spencer, the placebo effect. Ja, men det er jo det der med at forstå, at alt er energi. Det er det. Og siger man spiritualitet og åndeligt arbejde, så siger du også kvantefysik. Ja. Men den kan være sådan lidt støvet at få fat i. Det er det. Det er det. Lige at fange den der. Men han sådan, jeg skal høre ham mange gange for at fatte det. Ja. Altså, eller leve det. Det er mere det der med at leve det. Og leve det, og integrere det i dit system. Ja. Man kan jo godt læse noget og forstå det, eller være på et kursus og forstå det. Men der er jo lang vej fra at forstå det og leve det. Og integrere det, Det er vidt forskelligt. Vidt forskelligt. Og det er også derfor. Altså, man kommer jo ikke sovende til det. Det er practice, practice, practice. Ja. Og det er der, folk de hopper af. Ja. Fordi at vi bliver dogne. Ja, og det er fordi, du skal overskrive et gammelt system fuldstændigt. Hele tiden. Hele ny plade, ikke? Det er derfor, at det er så vigtigt med, med nogle daglige rutiner, som støtter dig på en lærende måde. Og der har jeg faktisk selv oplevet også, at når vi nu snakker litteratur, der kan godt være nogle bøger undervejs, jeg måske har fået åbnet for tidligt. Ja. For dem har jeg simpelthen ikke været moden nok til. Nej, jeg har i hvert fald ikke været høj nok i min vibration til at forstå dem, så har jeg lukket dem igen. Ja. Og så kan jeg måske et halvt år eller 8 måneder så senere fatte det hele. Så fatter alt, hvad der står præcis i dem. Og sådan præcis er det jo nogle trapper, man går op ad. Ja. Og noget virker for mig, noget virker for dig. Og sådan er vi på forskellige rejser. Og netop som du siger, at man kan få fat i en bog, men man fatter ikke noget af det, men så lige pludselig fatter man den. Ja. Ikke? Jo. Eller man læser den anden gang, og så får du fat i endnu mere. Ja. Så man er nødt til at mærke efter på, hvad der virker for en. Og man resonerer med det, der står. Og det synes jeg er øvelsen i det. Absolut. Ja. Altså. Og stille op til at sige, prøv at høre, nu rager jeg alt det til mig, jeg kan. Ja. Og så begynder jeg bare at snuse til alle områder. Præcis. Og pludselig så er den der. Og så kan man vende tilbage, eller før man nu kan. På. Og være klar til det. Ja. Ikke? Jo. Så har jeg også en, der hedder Robbie Williams. Han, han arbejder med kost. Han er sådan en verdenskendt healer. Han er for vild. Og første gang, jeg stiftede kendskab med ham, så var jeg nødt til at lægge bogen væk, nemlig, fordi det var simpelthen too wild. Ja. Men dengang jeg fik kræft, der lavede jeg hans detoxkur, og det var det nemmeste i verden, fordi timingen var der. Ja. Han er vild på kost. Okay. Altså vild. Ja. Og detox. Og hvad. Ja. Han har det der spirituelle perspektiv også på, han er fuld kanal på, hvad der sker i verden. Ja. Han er fandme for vild. Så er vi sådan over i den medicinske seer, der går sådan. Det er den medicinske seer. Det er den? Det er den. Okay. Ja, men den er for vild. Den medicinske seer, altså ham skal man være klar til. Ja, det skal man. Man skal fandme være klar til. Ja, det skal man. Men som du siger, hvis man nu virkelig er ramt af et sygdomsforløb, så er man også mere åben for bare at gribe i det, ikke? Præcis. Hvis man virkelig gerne vil. Ja, han er okay. For vild. Medicinske seer, ham kan jeg anbefale. Ja. Og så har jeg sådan en ny en, Sonja Kroket. Jeg kan ikke helt huske hendes efternavn, om det udtales rigtigt, men det er jo en, der arbejder med guider. Spørg din guider. Ja. Sådan helt naturligt arbejder med sine guider. Ja. Og det var en kæmpe befrielse for mig i forhold til at arbejde med mine guider i mit klarsyn. Så det er sådan nogle virkelig nogle bøger, der er, eller nogle mestre, nogle guruer, eller hvad man skal kalde det, som har gjort indtryk på mig. Ja, fedt mand. Ja. Men du får lov til at nørde meget mere ned i klarsynet. Ja, fedt. Det vil jeg glæde mig til, Camille. Når vi skruer op for afsnit 2. Men nu vil jeg runde den her, det personlige portræt af dig. Tusind tak, fordi du stiller op og deler hele din historie med os. Det er virkelig stærke sager. Det er en fornøjelse, og min mission er at være et lys for andre, og så andre kan spejle sig og finde håb i livet. Ja. Fordi der er altid en vej ud. Ja, det er. Altid. Og der er en mening med alt det, vi går igennem. Ja. Ikke? Så tak for alt det, du er gået igennem for at stå her for os andre i dag. Og tak for dig, fordi du er med til at bringe det ud i verden. Tak fordi I lytter med derude, og vi vender tilbage med afsnit 2, når vi dykker ned i Christinas klarsyn.